Jeg hjælper dine medarbejdere til at bevæge sig fra stillesiddende arbejde og fysisk inaktivitet til en mere aktiv arbejdsdag, også ved computeren. Det gør jeg ved at fokusere på pauser, variation og bevægelse. Justere uhensigtsmæssige vaner og gøre pauserne aktive. Resultatet er mere energi, øget trivsel og en større glæde ved at blive på arbejdspladsen.